Hej alle sammen. I dag der vil vi gerne lave snak, og så skal vi medvirke. Jo, i dag så skal vi op i kiosken, og så skal vi købe de der nogle sure zombie, nogle som vi ikke har smagt på. Med, jeg tror der er faktisk. Og så nogle de nye mennesker, der er blevet, ikke? Ja. Jo, det er vores lille søster Silje. Hvor man kan få flower, eller også kan man få æble, eller appelsin, eller blåbær. Man kan få alt sådan noget. Alt muligt. Nå, men nu vil vi bare gerne sige, at i dag vil vi så gerne fortælle lidt om, hvorfor vi gerne vil lave YouTube-videoer, og hvorfor vi gerne vil være sådan kendte YouTuber, ikke? Populære, ja. Ja. Den første ting, det er, at vi gerne vil have mange likes, abonnementer og subscribers. Det er okay. Og hvis vi får over 50 likes, så laver vi en nummer 2. Ja, og det med musik. Ja, og så vil vi bare gerne sige, at kanalen, der vil vi vil gerne have nogle abonnementer. Ja. Ja, mere. Ja. Skal du sige noget, Sia? Ja. Så sig. Jeg er på musik. Og det er mere godt. Og det musik er mere godt. Og det er noget Sig ja. Ja. Kan du sige farvel og tak? Og det er tak. Farvel. Hej. Hej.